Kære nordiske deltagere i Nordisk Lys på Jorden Valo 2014. Jeg vil begynde med at ønske jer til lykke og kongratulere med at blive valgt til denne gruppe. Jeg tror, at I får en enestående chance til at udvikle jer som artister med at deltage i den kulturbegivenhed. I får chancen til at arbejde sammen, men også at arbejde med mange af de ledende kunstnere i Norden. Men det er ikke kun, at man har mulighed til at udvikle sig som en kunstner. Det er også muligheden til at rejse rundt i Norden, til steder, som man rejser ikke så tit til, og så få at nyde den enestående og barske nordiske natur. Vi som arbejder med kunsten i Norden, politikerne og kunstnerne, vi har store forventninger til jer. Det er jo I, som er fremtiden. Og jeg glæder mig derfor til at møde jer i Finland, i Joensuu, i august. Og jeg siger igen tillykke. Kjære deltagere i Nordisk Lys på Jorden Valo. Gratulerer med deltagelse i dette fantastiske prosjektet. Vi i Norden er så heldige at vi har mye felles kulturelt. Likevel er vi så forskjellige at når vi møtes i kunstnerisk arbeid, så kommer det mye ut av det. Og gjennom et slikt prosjekt som dette, er dere med og staker ut retningen på det som er morgendagens nordiske identitet. Det hører ungdommen til, og det er en fantastisk ting å følge dere i dette. Hjertelig til lykke. Tillykke. I har ganske enkelt vundet noget, som er helt fantastisk. Der har været rigtig mange gode ansøgninger, og I er kommet gennem nåleøjet. Det er bare så flot, og det er godt gået. Og så prøv lige at tænke over, hvad der venter jer nu. En helt fantastisk rejse rundt til de nordiske lande. Et er at opleve landene. Noget andet er de venskaber, som uværligt vil følge med. Prøv lige at tænke på, hvilken gave det er. I kan virkelig glæde jer. Og jeg tror også på, at det vil være noget, I vil kunne bruge i fremtiden. Så fra Nordisk Kulturfonds side, så vil jeg bare sige tillykke. Jeg er super stolt af dels at være med, men også af at kunne sige tillykke til jer. Og så glæder jeg mig enormt meget til at høre om, hvordan det hele er gået. God fornøjelse. Moi. Det menar hej på finska, men jag fortsätter på finska. Todella hienoa, että teidät on valittu tähän taideprojektiin. 500 hakijaa, te olette todella etuoikeutettuja ja oikeasti saatte olla ylpeitä siitä, että olette päässeet mukaan. Taidetta tehdään aina yhdessä, ei taide koskaan synny yksin. Te saatte avuksi ammattilaisia, toinen toisianne tukemaan. Ehkä teistä monesta tulee tämän projektin kautta joskus ammattitaiteilijoita. Mä arvostan tosi paljon pohjoismaista yhteistyötä. Kansainvälisyys kuuluu taiteeseen. Se on itse asiassa aina kuulunut. Suomalaiset taiteilijat on aina hakenut inspiraatiota ympäri maailmaa. Mä todella toivon, että te saatte sitä inspiraatiota tästä
hankkeesta siitä, että pääsette muiden pohjoismaisten nuorten kanssa tekemään taidetta yhdessä taiteen ammattilaisten kanssa. Olkaa ylpeitä ja tehkää hienoja töitä, semmoisia, joita me kaikki halutaan nähdä. Nordic Lights 2014 nimi festivaali mut peqataasussat pilluaritsi. Minnoorngitsumillu nunatsinnersut pilluaquakka. Taamatut nunat sisamat nuna avannarlerniittut angalaffigalugit misigisassarsiornissarsi pingaartoruussuugu. Qanortoq inuttut eqqumitsuliornikkullu misigisaqarluarisi ineriartortinneqarluarisilu. Hej! Jag vill önska er lycka till med Nordisk ljusfestivalen. Jag hoppas att den sol som flödar över Mariehamn ska sprida sig över hela Norden och till alla ungdomar som deltar i den här fantastiska festivalen. Den 24 till 25 juli är ni välkomna på workshop i Mariehamn. Och nu är det dags att sätta igång. Skepp ohoj! Nu hissar vi segel och tar tag i den vind som för festivalen vidare. Vi ska ta väl hand om er. Kæru þáttakendur, ég færi ykkur hjartans þakkir fyrir þátttökuna í Nordisk Lys på Jónen Való og óska ykkur velgengni í verkefnum ykkar. Þetta stærsta norræna ungmennasamstarfið af þessu tagi og við erum virkilega spennt að sjá hvað út úr því kemur. Það jú menningin sem grunnurinn í norrænni samvinnu, kjarninn í hinum norrænu samfélögum og með því að fylgjast með ykkur þá erum við í aðra röndinni að skyggnast inn í framtíðina. Hej alla nordiska vänner. Barn- och ungdomskonst och kultur har aldrig varit mycket viktiga saker för mig. Jag har gjort teater med ungdomar i Nordkarelien många år sedan. Därför är jag så lycklig och stolt över att Nordiska kulturfond har beslutat att prioritera ungdomskonst och art. Det är så fint att ungdomarna från olika skandinaviska länder kan deltaga till vårt nordisk kulturhändelse 2014 och möta varandra och göra konst tillsammans. Jag vill gratulera alla ni 75 deltagare och välkomna ni till Finland och till Joensuu Nordkarelien i juli, till län var jag har född. Jag är säker att ni ska skapa konstshow som spektakel, hurdan vi har icke sett tidigare och vi alla nordiska vänner kan vara tillsammans och njuta av konst. Ni är varmt välkomna.